Seaside Hotel is open for business. Welcome. The perfect place for peace and quiet. Relaxation. De fik en lille eftermiddagslur. Ja, det var dejligt. Newfound love. Der er mange fristelser her. Det var du længere om. And non-stop entertainment. Skål på det. Skål altså. Stream Seaside Hotel with Passport on the PBS Video app.